Nu er vi officielt fremme. Jeg ved ikke, om man kan fucking høre mig for cikaderne. Vi har fået armbånd på, og vi har fået vores... Nå, det er ikke den samme som sidste år. Det havde vi ellers håbet på, fordi den lå perfekt placeret. Men nu må vi se. Det kan være faktisk, at halvstanderne ender med at få vores fra sidste år. Jeg ved kræfter mig aldrig. Så slår vi dem ned og tager den. Toilet. Uden nogen vask. Det havde vi sidste år. Lidt så spøjst. Baderum, men der er en vask, så det er fint. Fars værelse. Ja. Og et spejl. Lækker. Stueagtig område. Lille køkken. Køleskab. Ud til terrassen. Olles værelse. Hey. Og så mit værelse. Yeah. Nu skal vi til poolen. Vi ved ikke, om I kan høre os for cikaderne. Og det ene og andet lort. En og det andet lort, der kører overalt. Men så har jeg lige været på poolen sammen med Olle. Og Olle skrev for noget tid siden, at jeg lå lige og tog lidt sol. Men jeg tror kun, jeg var deroppe i en time, halv time. Det er omkring ikke så længe. Vi kom først op ved en 4-tiden. Så ja, jeg tænker vi hjem og slappe lidt af. Godt mærke, at man har siddet i en bil hele dagen, man er sådan lidt træt og smadret. Ja. Godmorgen. Jeg er så træt, min øjne løber. Det er crazy. Jeg har ikke rigtig filmet så meget i går. Jeg er jo træt. Men alligevel har jeg ikke så fantastisk i nat. Vi er omringet af børnefamilier. Og så de samme unge italienske drenge som sidste år. Vi har rykket 2 huse ned. Der har de også. De er lignagtigt over for os. Og ellers så har vi børnefamilie. Som nabo. Skråt overfor. Og skråt overfor. Vi skal i Bandet i dag. Ej, min øjne ligger bare slet ikke stoppe med det. Jeg er så træt, og jeg har sådan i min nakke. Det er crazy. Nu er vi på vej i Bennett, a.k.a. Spatio. Og lidt der... Så skal du tage billeder af mig. Er det fordi, er det til vloggen? Ja, viewers. Ja. We out eat. Ja. Prøv lige at se, hvor æstetisk det ser ud med Karo. Det er ikke et stress, så det bliver mega dårlig kvalitet. Ja. Jeppe sidder nede og sin salat. Der er video, ja. Ja. Er det den går med vloggen? Kameraet ruller stadig. Godmorgen. Jeg vil lige sende godmorgen. Jeg glemmer hele tiden at vlog. Men i dag er det mandag. Det er mandag. Jeg er lige vågnet. Jeg vågner seriøst hver morgen sådan der. I dag står den ikke rigtig på noget. Udover afslappning. Min UV-app havde sagt, at det skulle blive dårlig UV i dag, når så noget ændrer sig. Nu siger den så, at det bliver dårlig UV i morgen. Okay, så jeg kommer klar til poolen. Så kommer til Jeppe lige om lidt. Og så cykler jeg op til poolen, så kommer Olle senere. Jeg har hans håndklæder, det kunne jeg ikke lige helt se. Fordi Olle, han skal lige have noget morgenmad og lige vågne ordentligt. Ja. Så lad os håbe. Jeg får en solstød både til mig, Jeppe og det rigtige sted. Det er vigtigt, at den ligger det rigtige sted. Jeg kan simpelthen ikke se, hvad jeg filmer, men vi er ved poolen.
Jeg tror, jeg filmer mig selv lige nu. Jeg kan ikke se min skærm. Det er godt vejr, og åndetaler faktisk. Det er helt vildt. Men lige nu står den der på tagning ved poolen, så det er lækkert. Jeg ved slet ikke, om jeg er inde i frame. Eller om jeg har filmer mit ansigt. Ja, det er lækkert. Nu skal vi til at spise frokost. Og det er det sådan, vores frokostbord ser ud hver dag. Er det lækkert. Never change a winning game. Never. Der er lidt kylling, der er lidt tun og pålæg. Og det er lækkert, og der er en god varme i dag. Og jeg er kommet i det blå outfit. Jeg er taget til poolen igen. Der har været siesta. Så det, jeg ved ikke, om man kan høre mig. Jeg prøver at tale virkelig højt. Der er ikke nogen omkring mig lige nu, så det er fint nok. Så ja. Jeg ligger ved poolen. Yay. Det er fucking varmt. Det er ikke sved. Det er vand. Jeg har lige hældt vand ud over mig selv. Jeg har ikke engang været heroppe i 10 minutter, tror jeg sveder allerede som en gris. Jeg var nødt til at hælde ud over mig. Så jeg er ikke i poolen endnu. Men ja. Okay, så vi har været at spise, og klokken er ved at være mange. Jeg har lige fået filmet til aftensmaden. Jeg glemmer også hele tiden at filme. I morgen skal jeg til poolen om morgenen, forhåbentlig. Og så skal jeg have noget massage klokken 12, fordi jeg har satans ondt i min ryg og min nakke. Så jeg håber lidt, at det kan løsne lidt op og få en massage. Så ja, men nu vil jeg hoppe i seng. Det er mit værelse. Jeg tror, jeg har vist det ruder ret så meget. Ja, jeg håber, jeg får en god nats søvn, fordi min ryg gør lidt ondt lige nu. Men lad os håbe, det er kogen i morgen og knappen. Den var der. Godnat. Godmorgen. Jeg har hoppet i bikinien. Jeg skal lige have lidt morgenmad. Jeg tænker, at det bliver en drikkejoghurt. Det er lidt let og hurtigt lige at tage. Jamen, jeg skal til poolen, fordi klokken er lidt i 10, så jeg skal til poolen. Og så klokken 11:30 smutter jeg hjem. Får noget tørt tøj på, og så tager vi til massage, mig og far. Mine ben, de klør helvede til. Men jeg tror, det bliver godt, når jeg lige får vasket min krop i en pool. Det begyndte lidt at komme efter 2 myggespray på. Og så svedt i det, og ja, jeg tror bare, det er sved, der klør. Ja. Nu må jeg tage til poolen. Til poolen, og vi nåede det lige tid til de åbnede. Så det er jo perfekt, det gør også, Jeppe. Vi skal ind og være sort. Hey, jeg får slet ikke sagt efter min massage, hvordan det gik. Men det gik rigtig godt til massagen. Jeg tror, det er den bedste massage, jeg nogensinde har fået. Og det virkede dejligt på min ryg og min nakke, så ja. Jeg ligger lige nu ved poolen på maven. Jeg ved ikke, om man kan se mig fra solen. Jeg kan slet ikke se min skærm, hvad jeg filmer. Ja, men jeg ligger ved poolen og overvejer til stranden her om lidt. Selvom det er pisse varmt. Der er bare virkelig mange mennesker på poolen. Jeg kan lige filme rundt omkring lige om lidt. Ja. Jeg sveder. Og min patter hænger ud, så jeg prøver at skjule dem med min arm. Fedt. Jeg ved ikke, om man kan fornemme her mange. Jeg prøver lige at filme lidt diskret, så jeg ikke virker som en total creep. Men det er jeg. Nu er jeg taget på stranden. Det blæser helvede til, så jeg håber lidt, man kan høre mig med den her mikrofon. Jeg går her. Hvor er ned til de andre? Jeg håber ikke, at de andre bare går, så snart jeg kommer. Fordi klokken er alligevel 5 minutter over 5 eller sådan noget. But still, I made it to the beach again twice this year. Is amazing. Ja. Jeg havde lidt den der aftale med Kurt sidste år. Hvis jeg kom til stranden, så kom han til poolen. Men det var selvfølgelig sidste år, mener han. Nu er vi på vej ud at spise. Jeppe, siger hej til vloggen. Hej vlog. Jo. Vi skal ud at spise, og jeg kan ikke huske, hvad det hedder, så... Il ragno. Okay. Det var det, jeg ville sige. Vi er ude at spise lige nu. Det er et mega hyggeligt sted, så det er lækkert. Det er virkelig dårligt lys, men jeg er lige ude at tisse. Jeg har fået noget bøf med svampesauce i aften. Mega lækkert. Og jeg har cowboykjole på med boots og
Ja. Lige smil til vloggen. Det er vloggen. Ja, I kan sige hej Malene. Hej Malene. Ja. Jeppe, Hej med den. vi hygger. Olle, hvad skal vi se nu? Enormt gevær. En cartoon-gevær. Det er alt for stort. Hold da ikke kæft. Det er hilarious. Sådan en af den er altså ikke nemlig rundt mellem marken. Nu er vi kommet hjem for at spise. Skal vi lige vise, hvordan mit værelse ser ud efter 3 dage hernede. So this is my room. Jeg ved ikke, hvordan det er muligt, at jeg har smadret rod. Her skal jeg sove i nat. Ej, det er let nok at rode op. Det er bare lige det, der skal derop, og så resten over der. Altså sådan, jeg har orden i mit rod. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket med mine bikinier her, der bare kaster op over det hele. De var engang i en lille bag. Jeppe, kan du lige fortælle, hvor vi er på vej hen af? Jeg holder lige mikrofonen. Jamen, vi er på vej til San Marino. Og vi er lige omkring en lille time fra at være der. Vi glæder os. Ja, det er perfekt. Og Oliver, han har brugt sin gode nye nakkestøtte. Det er til vloggen. Ja. Det er ham der er med i iPhone. Ja, nu er vi fremme i San Marino. Og det var det. Er vloggen? Se her, hvor pretty her. Jeg ved slet ikke, hvad jeg finder mig lige nu. God vlogger. Og det er en cola. Nu har vi fået vores lille drikkevær til at starte med. Og nu skal vi se ud og kigge i nogle butikker. Jeg vil have løbeskoene på. Ja. Du er bare klar til at løbe, eller hvad? Altid. Det er opvarmningen. Du var lige... Så har vi da også set det. What? Hvilken vej er det, vi skal nu så? Den vej der. Der er 2 personer, lige igen kende. Kommer vi til den famøse fugl. Sådan lige mobber. Ja. Give me some noise. Er du lavet tør for batteri her? Jeg har ingen idé, hvor man skal trykke. Nej. Not the bird. Nice. So sad. Der var The bird. So beautiful. Jeg tager farbilleder. Kan I se, den blade, de er næsten ved at ryge af fra det? Jeg overvejer at gå med den her, for der... Nej, det var ikke den her. Den her. For der er god tyngde i. Og hvordan var det? Det føles faktisk som en shotbag. Er det ikke sådan her, jeg fik den til at synge? Hvordan fik jeg den til at synge? Ja. Den her. Og den her, de er Giver du den forskellige. hjemme? Den her, det er fra den plads der, hvor vi fik den. Skal vi tage at finde noget at spise? Jeg er sulten. Jo. Det betyder noget at finde en god en. Ja. Jeg så, der Nu var har vi fjernet. fået lidt frokost. Så lækkert. Yummy, yummy, yummy. Vi har fået spist, og nu er vi på vej ned til bilen og kigger lidt butikker ned til. Købt lidt. Bare har os lidt derovre. Oliver har der limoncello hjemme i køleskabet. Okay. Ja, det har han. Du er så langt nu. Så er vi på vej ned til bilen for at komme hjem. For at sætte Marino. Ja. Tag. Filmer du stadig? Ja. Olle har købt verdens største flaske. Hvad er det? Limoncino. Ah, ja. Ja.
Så er der lige til et par dage. Så er det lige til ferien er færdig. Hvis du får den der tømt, så altså... Påstår du har problemer. Prøv at bilde folk ind, at den koster lige så meget som Grey Goose. Ja. Så har vi lige spist lidt lækker aftensmad og tiramisu. There is Får en luftning lige om lidt, kan jeg sige dig. Yeah. sometimes there is a little. Spise så meget mad. The one Yeah. to wash your ass. Yes, Så meget exactly. mad. It's fun. Dobbelt tiramisu. No, because like you have to move from 3 stykker af det der... in Japan. They have it all kaldte in det one polenta? construction. Det ved jeg ikke. Push a Et eller andet button til, and- til forretten. That's Noget so much pizza fun. bare med tomatsauce You på. have to go to this. Og Then it's always så much spiste jeg slower. en hel carbonara. En halv sådan en eller anden hvid You're fisk. young and naive. Og resten af kaos. Because Pasta. bidet Plus 2 is tiramisu. the best ashtray. Jeg er meget mæt. Godmorgen. Det er nu torsdag morgen, og klokken 9. Og der er poolen op ad klokken 10, så jeg tænker, at jeg tager ud og løbe. Jeg er lidt træt. Men så kan det være, at jeg vågner lidt ved at løbe. Det kan være, at jeg ender med at gå. Jeg kommer ud. Det er da vel det vigtigste. Så ja. Og jeg er også lige vågnet. Ja. Lækkert. Det er fucking meget at løbe. For jeg kommer ned til sådan en strand, og der er ikke noget skikke eller noget. Jeg tror, jeg vender om og løbe tilbage på campingpladsen. Ja. Jeg kan godt mærke, det er lang tid siden, jeg har løbet rigtigt. Ja. Men ved du hvad? Jeg er kommet ud at løbe, og det er vel det vigtigste. At komme ud og røre sig. Lige meget hvor godt løbeturen går. Og jeg får løbet. Nu får jeg også gået. Ved du hvad? Perfekt. Det er bedre end hvad jeg gjorde i forgårs, hvor jeg ikke bevægede mig. Så. Færdig med min løbetur. Jeg sveder væk, og man kan se det. Det er det dejlige ved sådan gymnastiktøj eller træningstøj. Det er den del, der escaper imellem en sports-BH og bukser. Ja. Nu vil jeg lige køle lidt af, og så til poolen. Men du kender, nu siger han, og nu tæller det nok på en. Ja, jeg ser syne, og jeg kan se Kurt ved poolen. Det er crazy. Han skal i vandet, ellers så gælder det ikke. Jeg var også i vandet på stranden. It's not gonna count. Okay, så klokken nu 12:30. Jeg tog på poolen med en 12-tiden. Jeg håber, man kan høre mig fra vinden, for det blæser. Der er en god vind i dag. Så jeg valgte at tage ud på en lille cykeltur alene. Har købt en sød hvid top, og jeg håber, den passer. Man kunne ikke prøve den på. Men jeg fik prøvet om prisen ret så godt. Jeg fik den til... Jeg skulle bare have den der top der. Og så spurgte jeg sammen, kan jeg ikke lige få det lidt billigere? Og så endte jeg også med at få et armbånd. Oveni gratis. Ja, første gang jeg brugte om prisen, så jeg er ret stolt af mig selv. Men nu sidder jeg her, der er ret så pænt. Jeg kan lige vise det. Og så er jeg pænt derude over her. Der er lige lidt strand dernede, og noget, jeg tror det er noget fiskeri, det der. Her med min lille cykel. Så det er lækkert. Det er meget lækkert. Det er mega godt vejr. Her er så lækkert. Det er ikke sidste gang, jeg kommer herud, mens vi har noget. Kan jeg godt sige. Fuck, der er lækkert. Ej, men jeg skal hjem af, for der er snart frokost. Men fuck, hvor er her lækkert. Jeg tror aldrig, jeg har været herude. Jeg har været af. Har mega pænt og har fredeligt. Der er ingen mennesker, der bare en god vind. Nu er jeg kommet hjem på min lille cykeltur. Vi skal have noget frokost. Ja, og det er lækkert. Ja, og det er dejligt varmt i dag. Det er virkelig varmt i dag. Ja, det er lækkert. Men der er også en god vind, så det er perfekt. Totally win. Yes. Jeg er på vej i bad nu. Ja. Så de andre, de vidste i gang med at bestemme, hvor vi skal spise. Ja, jeg kan bare ligge ved poolen, og så lidt derhjemme lige for at køle af, for det er godt nok været varmt i dag. Mig og Olle er i det lille minimarked der på campingpladsen. What the hell? Nu er vi ude at spise på Jeg har lige fået min mad. Jeg skal se en her oveni. Det kan ikke være nemme med. Jeg vil få en kæmpe græssalat som forret. Den er lige lidt større, end jeg havde regnet med. Men Må man være så tilbøjelig at sige en psykopat-salat?
Hvad der hedder rester, det skal vi ikke tage dig af. Bon appetit. Godmorgen, vloggen. Good mornings. Ja, jeg er fucking træt, men poolen åbner om en kvarter eller sådan noget, så jeg skal lige tage mig sammen og vågne op. Jeg har ligget lidt forkert med min nakkenet. Ja, nu skal jeg i en bikini. Jeg har det sygeste morgenhår, lige meget hvad jeg gør så. Jeg vil det bare gerne fremad. Men jeg skal i en bikini. Jeg skal i poolen med Jeppe og Sofie, og så kommer Olle senere. Olle skal lige have lidt morgenmad. Jeppe, hvad sker der nu? Vi har lige fået vores... det er første gang, vi får is ved poolen. Ja, Det er fantastisk. vi er livsnydere. Lækkert. Jeg kan ikke se, hvad jeg filmer. Vi er på en igen i aften, og jeg får en pizza med skinke og svampe, og lidt under kød og fritter. Jeg vil få noget pizza med bacon, løg og noget Mascarpone. Yum. Ja, så man lige har nødt sin is, så kommer den lige på besøg, hva'? Jo, nu må du godt få den til at forsvinde. Ej, men seriøst, jeg sidder her med min far, og jeg sidder faktisk og snakker om vores, de der bor i de der 2 huse der. Godnat! Så sidder vi bare og snakker om, at vi er ret sikre på, at de tager hjem i morgen, fordi der er sådan en byttedag i morgen. Og så siger min far på, at det blå, smider han bukserne nu. Og så står de fandme nede med i døren der og måler pik med hinanden. Velviden om, man kan altså godt se, at mig og min far sidder her og glor. Så fik man da set hele... Det går... What the Jesus Kristus, de går amok jo. Hvad fuck i helvede foregår der? Godmorgen. Det er i dag lørdag, det vil sige, at halvdanerne kommer, og Søren kommer. Ja, det bliver sgu da lækkert. Jeg skal til at løbe, jeg vundet virkelig tidligt i dag. Jeg vundet 7:45 eller sådan noget. Og nu klokken 8:15, og jeg vil tage ud og løbe. Så er jeg færdig med at løbetur. Så kan løbe 3 km. Jeg skal have fint igen her, for fuck det varmt. Altså sådan, det løber af mine knæ. Så det er altså varmt. Jeg har fået et mæggestik i min fucking knæ. Yes. Af alle steder. Så det er fedt. Det der, hvor man bukker. Og koldt. Men altså, det er da også fair nok, når klokken kun er lidt over 9. Er det der. Så Olle, vis bloggen, hvad du har købt. Jeg har købt den her, fordi den var tung. Den her, fordi den var sej. Jeg har valgt den seje. Det er sej. Jeg har købt den her, Olle betalte, men jeg skal betale dem tilbage. I love Italia. Og så den her. Så kan de hænge på min taske sammen med min San Marino nøglering. Woohoo! Jeg har fået sandslottet, zebra, eller noget, narval, Mr. Black. Olle har fået en strandsælger. Så af dem, jeg har fået, der er det her den seje. Eller det er ikke den seje, men jeg kan godt lide Eevee. Jeg har fået Varum, Zubat, Houndour. Jeg har fået Hypno, Decidueye. What a haul, guys. What an absolute blast we had. Ready to eat. Wow. Nu har Olle lige været oppe og købe flere kort. Fuck, der er varmt herinde, Karo. Come on now. Fuck, den er cool. Hvorfor er den så sej? Jeg aner ikke, hvad det er. Fucking guldkort. Dyrk lige, hvor cool det er. Nu er halvdagen også kommet, så nu mangler vi kun Jonathan, Silles kæreste, og Malene, Jesses kæreste. Og de kommer
Jonathan kommer vist i aften. Sådan som jeg forstod det. Jeg tror, han kom i morgen, og som alene kommer mandag. Ja. Så er vi taget til minidisco. Og det ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om jeg filmer det overhovedet. Interesting. Det går bare i bunden. Jamen, så putter hun en trekant i lige om lidt igen. Ja, det ved jeg jo godt, og det er også det, der ikke giver nogen mening. Hvordan gør det? By the way, vi ser et trylleshow, hvis man ikke har set det. Mine så skriver sin kaffe. Chat, jeg forstår ikke, hvad der sker. We are confused as Nå, det kan bare ikke have mere i. Noget meget, men... Der må hun stå derom på den anden side. Ja, men det ved jeg, det vil jeg også gerne lide. Nej, det er han ikke. Nej, det kan du ikke. Ja, der kom min samme igennem. Ej, nu åbner hun den, og så er han bare sådan... Fladmesteren. Nej, sådan. Hvor er den? Me so confused right now. For han ligger bare meget sådan... Gemt om. What the hell is it? I'm so fucking confused right now. I don't understand what just happened. Okay, i uge 2 dernede, der får jeg ikke filmet sådan super meget, så det er godt virkelig lidt sådan kortvarige dage, der kommer clips af og sådan, men samler det alligevel lige i videoen, selvom jeg har glemt at filme det meste af tiden, så ja. Jeg har været ved poolen her til formiddag som alle andre, og jeg har lige kørt op på en strand, der er lige efter den første bro, bare lige nyde livet lidt inden frokost og siesta. Det er så pænt hernede. Ja. Calm. So calm. I learned to fly. We're going to the beach. Beach. Det hele. Til vloggen. Til vloggen. Så jeg har vundet ved en fejl. What the hell? Nej, jeg har fået hvid tunge. Det er, jeg synes, stimulation overload herinde. Godmorgen. Jeg er lidt vågnet. Det så simpelthen så dårligt for tiden. Men i dag skal vi i Mirbelandia. Mig, Jeppe, Oliver, Sofie og Mads skal afsted. De andre skal ikke. Så det bliver hyggeligt. Vi er på vej i Mirbelandia. Ja. Ja, Jeppe, kom med den bass her. Woo! Nu er vi kommet til Mirbelandia. Mirbelandia? Ja, så gut. Sehr gut. Okay, du Deutsche. Ja. Ja. Men vi er fremme, og altså min hud er allerede helt varm af bare. Ja, der er, og vi er gået, der er skruet op. 5 minutter. Ja, der er blevet skruet op i dag. Men vi hørte cupcake, inden vi kom ind, så ja. Humøret er højt. Humøret er rigtig højt. Nu skal vi have billetter. Vi skal flashpass. Nå, det er flashpass her. Ja, vi har jo billetter. Så. We in, and we got the flashpass. Flashpass. Yeah! Ej, jo. Jeg har brækket tæerne. God start på dagen. Woo, vi er klar til at blive våde. Jeg er nødt til lige filme os eller sådan her. Og det er der selv, eller hvad? Nå, rundt. Ja, det vil det. Jeg tror, der er nogen, der bipper af mig. Jeg bliver ved med at få de så skræmmende i den der lyd. Ja. Jeg tror, det er mig. Jeg føler, jeg har stået noget. Hvad? Bare et hus. Aldrig større end det der. Jeg husker et hus, som er meget større end det der. Jo. Det er fucking Gary, okay? Mest is for live. Det er så lukket ret sejt. Det er et SpongeBob's hus. Ja. Det er også så færdigt. Kan du lige have blitz på? Ja, det er sådan lidt, jeg ikke havde. Ja, men hvis der er ikke nogen, der forstår, hvad jeg siger alligevel, jeg kunne rende rundt og lave voksenfilm, og de vil ikke vide det. Jeg skulle lige så sige, det er nogle ord. Ja, men det er sådan ret internationalt. Der er skuffigus. Ej, jeg får taget billedet her. I love it in here. Med på videoen. Det er lidt bag os også.
Nu skal vi ind i Reset. Er det ikke sådan, Reset? Ja, det tror jeg. Som er sådan lidt en afdanket New York. Det er apokalyptisk, Cloud. Det er ikke afdanket. Så shut the fuck up. Shut the fuck up, you ruined the vlog. Der ligger Mona Lisa. Mona Lisa. Ja, and Trump Tower. Twin Tower. Ja. Vent, er det 2011? It is. Det er lige forestille sig, at 2011 ser ud. Ja. Mona Lisa. Hvor er Flathouse? Det er den vej. Spæk for pøbelkøen. Ja. Get your filthy paws away from my eye. Ja, med så blå armbånd. Nu er de andre oppe at prøve, hvad fuck hedder den? Buffalo Bill Rodeo, I think. I don't fucking know what it's called. Men de er oppe i sådan en, den er lige der. Nogle heste, man sidder på stranden rundt og kører op og ned, og så kommer den herover lige om lidt. Men jeg har... jeg har lidt under maven, så jeg bliver bare lige hernede. Der er en god varme i dag, kan man godt sige. Altså, her er det der. Der er blevet skruet op. Shiny coat, what's new? Small ear, so cute, nice tail, good mood, good mood, good mood. Long mane, big hoop, shiny coat, what's new? Small ear, so cute, nice tail, good mood, good mood, good mood. I walk, I trot, I lope, I gallop, I walk, I trot, I lope, I gallop. Nu skal vi hjem på Mirbelandia. Og vi er godt trætte. Er vi godt mørbanket? Det Godt med noget koldt vand. Det må også være varmt af. Ja, det har godt nok været lun. Ja. Ja, det tror jeg, det er glad. Du siger til Malene? Hola, Marlene. Det er noget tid siden, jeg skal vlogge. Hvorfor ligner det? Ej, er det sådan her, jeg ser ud? Vi ser mega fede ud. Er det sådan her, jeg ser ud? Nej. Okay. Jeg ser også mega tyk ud. Ej. Kan vi lige sådan her, lad mig. Ja, det var en meget bedre vinkel. Så hvad har vi lavet? vi er ude at spise lige nu. Jeg har fået sådan T-bone, all you can eat. Jeg har fået en bøf med svampesauce og fritter. Ja, jeg fik også spiller. Hvad hedder den her? Den hedder... El Raco. Iranio. Et eller andet. Something like that. Noget i Der er stil. en pind ud, så kan du lige vende kamera. Sådan er det. Bomber klart. Vi kigger på cykler. Ja. Den der stiller jeg. Jeg stiller den, der står i baggrunden, kan jeg godt sige. Jeg skal putte nu. Det var en siver. Jo. Jeg kan sige, at de lugter i dag. Jeg vil have diarré. Bomber klart. Hi guys. Sorry, vi ser sådan lidt svedige ud. Nej, fucking varmt. Fucking varmt. Men vi har simpelthen valgt at lave en unboxing. Og se hvilken Italian brain rot figur vi får. Okay, Mads, vil du starte? Okay, jeg håber, jeg får ballerina cappuccina. Det er også den, jeg håber, jeg får. Eller lilla. Okay, jeg lader gøre den. Jeg ved godt det her. Jeg holder den forkert. Sådan der, ikke? Ja. Det er chimpanzini bananini. Ja. Okay. Jamen, jeg håber også, jeg får ballerina cappuccino. Eller, har du ikke flere? Jeg vil gerne have tung, så. Den der. Jeg aner ikke, hvordan man siger alle de her ting. Luk øjnene. Så er det. Det er sådan noget blødt. Jeg har så fået... Nej, Er det den? Er det den, der er hej? Ja, det er.
Jeg dør. Nu er vi på vej ned og få en is nede ved broen, eller over på den anden side af vandet, som færgen er det vel. Far han er her, og Olle han er vist bag mig. Og det er lækkert vejr i dag. 30 grader! Er det det? Jeg kan også godt mærke, at jeg vil få et godt overskæg. Jeg glemte at filme, at vi havde fået is, men nu har vi spist den. Ja. Yeah. Men vi sidder her, alle tre, og far har fået sin øl, som det skal være. Og der er pæn udsigt. Der var den sødeste hund. James. Der er James, men der er den søde hund. Vi er ude at spise, og jeg glemmer hele tiden at plukke. Første år, Sejt, ej. der var bare mega. Tralaleo. Wow. So many people here. Godmorgen. Jeg glemmer at vlogge hele tiden. Jeg er lige vågnet klokken 8. Det er fucking tidligt. Men jeg vågner, da de andre tog stadig, fordi de andre har taget til Bologna. Og så kører klokken 7, så jeg vågnede, da det var. Det er fordi, hvis man går rundt i det her hus, lige meget man ikke siger noget, hvis man går rundt i det her hus, så er det sådan, så man kan, det der, der siger, ikke det her, men jeg prøver at se. Den der, så det var noget af. I'm tired. Jeg har fået en myggestik på halsen. Eller det tror jeg i hvert fald. Jo, der. Jeg skulle sige, jeg kan ikke mærke nogen bue, men det klør. Jeg kunne godt overveje, fordi jeg vågnede så tidligt. Og det var faktisk ikke engang særlig varmt i dag, og det kunne kun blive 6. Godt overveje at cykle op i byen. Købe morgenmad der eller sådan noget. Han er lidt me-day, fordi de andre er i Bologna. Altså halvstanderne er stadig hjemme. Ja. Nu er jeg kommet på færgen alene. Jeg skal mod Porto Garibaldi. Wow. Lige nu går jeg en tur herovre i Porto Garibaldi, og der er virkelig pænt. I love it. It's very pretty. Haul! De går lige bruge ved vasket. Der er lige et eller andet på. Det der er lidt ulækkert. Men jeg købte et par hvide og et par turkise. Det var mig. Han gemte os det her og sagde, at det var fuldstændig... Yummy. Jeg vil fortælle lidt om, hvor vi er henne. Jamen, vi er på Samara Bar. En klassisk cocktailbar, vi har været på mange år. Med surfbrætter. Sidder på surfbrætter, venter på drinks. Ja, hvad skal du have? Jeg skal have en Japanese iced tea. Olle, hvad skal du have? Det er mojito. Mille, hvad skal du have? En gin tonic. Mads, hvad skal du have? Pina colada. Karo, hvad skal du have? Virgin Mojito. Dem dernede gider vi simpelthen ikke spørge. Og så skal vi, hvor skal vi hen efter, Jeppe? Jeg skal på Barracuda. Crazy vloggen. Sille, hvad skal du efter? Sleep. Mille, har du fundet ud af, hvad du skal efter? Barracuda. Så går turen. Hvorhen, Jeppe?
Vi skal videre! Skal I hjem? Vi skal videre! Guys, vi misser så alle de gode sange. Hvad sker der, hvor de bare spiller bangers? De spiller altså også bangers, da vi var der. Altså, jeg siger bare, at der var ikke noget S&M, da jeg var der. Hvor du på en? Hjem. Nej, vi skal videre! Skal ikke hjem. Vi skal hjem. Vi videre. videre. Det er sidste dag. Vi kører i aften. Efter aftensmad, de andre tager hjem i morgen. Hvis jeg forstår det rigtigt, men vi vil bare gerne nå igennem Brennerpasset, inden alle dem fra Gardasøen også rammer. Så vi kører sgu bare efter aftensmad. Nu har jeg været i mit sidste bad hernede. Bare lige skyllet ud kroppen, fordi det har faktisk været relativt dårligt hver dag, så jeg har ikke rigtig været vandet. Så det kan være, mit hår er lidt ulækkert fra i går, men det er simpelthen ikke til at bruge tid på fyndtør og alt muligt. Og jeg er ved at få pakket færdigt. Så nu skal jeg bare have mit køretøj på. Skal vi ud og spise. Så det er hyggeligt. Og så skal vi hjem lige efter aftensmad, og vi spiser tidlig i aften. Jeg har sådan lidt ondt i maven i dag. Med mavesyre og stod sådan lidt den der temperamentsfornemmelse. Så nu vil jeg hvor meget jeg kan få klemt ned. Man skal lige nyde sin sidste nadver hernede. Det er mørkt. Vi går tilbage til Mobile Home nu, og så smutter vi. De andre er oppe og afleverer en nøgle i receptionen. Jeg står lige og ryger en smøg. Og de vil også gerne have deres armbånd, og jeg er lidt ligeglad med at have mit armbånd på. Det tænker jeg bare at tage hen og komme hjem. Min mave er sådan lidt... Så jeg tænker, det er køreturen, jeg sådan frygter. Jeg var altid bange for, at det går galt, så... Ja, men nu vender vi i hvert fald snuden ud af Danmark. Og håber på at komme igennem Brennerpasset uden for meget trafik, fordi at vi jo kører så tidligt. Vi plejer jo at køre om natten, men lige nu er den været 22 eller sådan noget. Så ja. Det har været en god ferie. Det synes jeg bestemt også, det har. Det synes jeg. Vi holder stop, og jeg skulle ind til sidst, men de har fucking lukket ind på den der tank. Eller det er ikke en tank. Resteplads. So I'm just gonna hold my pee. Nu skal vi have morgenmad. Morgenmad. Okay. Ja. Skinny. Six-pack incoming, guys. Nå, vi er faktisk ikke så tykke alligevel, fordi vi ender med at få rigtig morgenmad. Og ikke noget burger. Ja. Nå, det var vloggen. What up the vlog? Today. I'm so tired. Vi skal have god morgenmad. Jeg skal Nutella. Jeg skal have æg og pølser. Og det var vi igen. Hvad? Ej, vi er hjemme. Kæft, det har været hyggeligt. Har du haft en god ferie her? Ja, det synes jeg. Tak for at sætte med den her video, Malene. Jeg håber, du kunne lide den, som du plejer at kunne. Men ja, det var vores tur til Italien. Så hej hej!